Der er sådan tre store højtider i kirken. Vi har jul, vi har påske, og så har vi pinse. Julen, det handler om, at Gud sender sin repræsentant, sin fulde ambassadør, sig selv, sin søn til jorden. Og han kommer ind i vores verden. Og når vi ser ham, så ser vi Gud. Og når vi hører ham, så hører vi Gud. Han sender Jesus ind i verden for at tale på sine vegne. Så har vi påske. Påske, som også handler om Jesus, men han har pludselig en anden funktion, der kommer frem hos Jesus. Der er det ikke længere Jesus, der, kan man sige, der taler Guds ord til mennesker, men mere Jesus, der står over for Gud og taler på vores vegne. Se. Straffen har ramt. Synden er sonet. Og så har vi pinse. Pinse, som handler om, at det der, som skete i julen, det der, som skete i påsken, det sker også her. Det handler om mig. Det handler om min relation til Jesus. Det er det, vi fejrer, når vi har pinse. Det er det, vi skal være sammen om. Og nu også. Vi vil læse fra Johannes evangeliet kapitel 14, vers 15 til og med vers 21. Og det er Jesus, der snakker med sine disciple, eller underviser sine disciple. Elsker I mig, så hold min bud. Og jeg vil bede faderen, og han vil give jer en anden talsmand, som skal være hos jer til evigtid. Sandhedens ånd, som verden ikke kan tage imod, fordi den hverken ser eller kender den. I kender den, for den bliver hos jer og skal være i jer. Jeg vil ikke efterlade jer faderløse. Jeg kommer til jer. Endnu en kort tid, og verden ser mig ikke længere, men I ser mig, for jeg lever, og I skal leve. Den dag skal I erkende, at jeg er i min far, og I er i mig, og jeg i jer. Den, der har mine bud og holder den, han er den, der elsker mig. Og den, der elsker mig, skal elskes af min far. Og så jeg skal elske ham og give mig til kende for ham. Kærligheds- og sandhedsånd, vi beder dig om, at det her må blive klart i vores hoveder, så vi forstår, hvad det er, du vil, og hvem du er. Oplys os vores hjerter og fyld vores hjerter, så vi mærker din kærlighed til os og lærer os at elske, som du har elsket. Og lad os komme helt ud i fingre og fødder, så vi handler på det, vi hører i dit navn, Jesus. Amen. Elsker I mig, så hold mine bud. Hvad der ligger i det? Egentlig handler det her om troskab. Hvad forventer man af nogen, som man er i en tæt relation til, og som man holder af, og som respekterer hinanden, og som elsker hinanden? Troskab, loyalitet, ikke også? Leila, som jeg er gift med, ikke også? Hun forventer selvfølgelig, at jeg er tro mod hinanden. Det er ligesom implicit. Hvis jeg elsker hende, jamen så forventes der en bestemt livsstil fra mig. På samme måde i forhold til vores børn og forældre til børn og så videre, ikke også? Altså, så er der også noget, som vi forventer, de overholder, fordi at de elsker os. Vi regner også med, at de vil bryde det en gang imellem, og det er ikke fordi, de holder op med at elske os, men det er fordi, de lige skal prøve nogle grænser af, ikke også? Men når vi også vil forsøge på at skabe et godt og trygt hjem, så vil vi også respektere, hvem de er. Overholde deres grænser, deres principper, deres værdier, respekterer dem for, hvem de er. Ikke også? Fordi sådan er kærligheden. Kærligheden respekterer, kærligheden er tro. Og det er det, Jesus siger her. Elsker I mig? Jamen så hold mine bud. Hvis I elsker mig, så vær tro. Det er ligesom, det hænger sammen, ikke også? Og så ved jeg ikke, om disciplene, de har hørt efter, eller om de er sådan, blev sådan lidt, er det nu alle de gange, hvor vi fejlede, han tænker på, er det nu alle de der lidetroende begivenheder, som han tænker på, er det sådan en anklage, han kommer med nu? Nej, det er det evangelium. For han stopper ikke der.
Han stopper ikke der. Han siger, elsker I mig, så hold min bud, og jeg vil bede faderen, og han vil give jer en anden talsmand. Ikke også? Når jeg siger, at det er sådan, det ser ud, når I elsker mig, så forventer I, at jeg holder min bud, så er det ikke sådan, at jeg overlader alt til jer. Så er det ikke, fordi jeg regner med, at I bare kan klare jer fuldt ud. Så er det ikke, fordi jeg regner med, at I kan bare sørge for at helliggøre jer selv og vise jer selv for verden som fantastisk ny. Jeg vil hjælpe jer. Jeg vil give jer kraften. Jeg vil sørge for det. Jeg vil gribe ind. Fordi jeg vil sende en anden talsmand. En anden talsmand. Hvem er så den første talsmand? Og hvad er en talsmand? Parakletos, som er det græske ord, der bliver brugt her. Det bliver lidt interessant, når det bliver oversat første gang fra græsk til latin. Så er det ordet advokat, som er det, man oversætter det til. Advokatus. Det er ordet, som Parakletos bliver oversat til. Advokat. Hvad vil det sige? En forsvarer. Og det er faktisk et ord, man bruger fra retssalsvæsenet, også på Jesu tid. Kan I huske det der, hvor Paulus for eksempel bliver bragt for kong Agrippa, tror jeg det er, og skal stå ret og så videre, ikke også? Så er det også, at der kommer nogle talsmænd fra jødernes parti, ikke også? Fordi de taler deres sag. Og Paulus står der så som sin egen talsmand. Eller måske I kan huske fra Zakarias bog, hvor ypperste præsten Josva i et syn, som Zakarias har, står anklaget over for Guds trone, og Satan står som anklager der, ikke også? Så får vi godt nok ikke at vide, at der træder en forsvar frem, men det er ligesom det, der ligger implicit. Jeg tror, det er den begivenhed, som første Johannesbrev, kapitel 2, også handler om, hvor vi hører om ikke den anden talsmand, men om den første talsmand. 1. Johannesbrev, det er der, hvor vi har det her fantastiske vers. Hvis vi bekender vores synder, så er han trofast og retfærdig, så han tilgiver os vores synd og renser os for al uretfærdighed. Ikke også? Det er i kapitel 1, vers 9. Og så hvis vi fortsætter fra det, og vi læser vers 10, og så over i kapitel 2, så står der, hvis vi siger, at vi ikke har syndet, så gør vi ham til en løgner, og hans ord er ikke i os. Mine børn, det skriver jeg til jer, for at I ikke skal synde. Hvorfor? Fordi at hvis vi elsker Jesus, så holder vi hans bud. Ikke også? Det skriver jeg til jer, for at I ikke skal synde. Men hvis nogen synder, så har vi en talsmand hos faderen. Jesus Kristus, den retfærdige. Han er et sonoffer for vores synder, og ikke blot for vores, men for hele verdens synder. Jesus er vores parakletos. Jesus er vores advokat. Jesus er vores forsvar over for Guds dom. Johannes skriver det her, for at vi ikke skal synde. Hvorfor? Fordi han har lært af Jesus, at hvis vi elsker ham, så skal vi overholde Jesu bud. Hvis vi synder, så har vi stadigvæk en talsmand. Så gælder påsken stadigvæk. Så er Jesus stadigvæk den første talsmand, som står over for Guds trone og siger, synden er zone, der er ikke noget at komme efter. Alt er betalt, ikke også? Det er den første talsmand, og det er jo ikke den eneste gang, at vi hører Jesus omtalt som en, der taler. Taler en sag. Den anden gang, hvor vi hører om det, det er Johannes Evangeliet kapitel 1, hvor han godt nok ikke bliver kaldt parakletos, men tolk. Bom. Skal jeg lige slå det. Johannes Evangeliet kapitel 1, hvor der står sådan her om i vers 18. Ingen har nogensinde set Gud, men den enbårne, som selv er Gud og som er i faderens favn, han er blevet hans tolk, ikke også? Han er blevet ham, som taler på vegne af Gud til os. Og nu taler Jesus om, at nu vil vi sende en anden talsmand. Han har lige inden det her snakket med disciplene om, at nu rejser jeg snart. Jeg tager hjem til min far, som også er jeres far, og så forlader jeg jer.
men hvor jeg går hen, der kender I vejen og alle de her ting, ikke også? Og så bliver de frustreret. De siger, det kan du ikke, det kan jeg tillade dig, helt ærligt, ikke også? Hvordan kan du forlade os? Og så er det Jesus, ligesom prøver at undervise mig om, det er faktisk det bedste for jer, hvis jeg går. Det er det bedste for jer. Hvorfor? Fordi yes, jeg er den første talsmand, og jeg taler til jer, I har mig her, fysisk til stede, og jeg støtter jer og så videre, men nu er min tid kommet, så vil jeg sende, og mig og min far vil sende en anden talsmand. Og ved hvad, jeg kommer til jer, siger han så. Jeg vil ikke efterlade jer faderløse. Jeg vil aldrig forlade jer, jeg vil blive ved med at være hos jer, men på en anden måde, på en ny måde. Og jeg vil sende en talsmand, den anden talsmand. Hvorfor den anden talsmand? Fordi det er ikke Jesus, og alligevel er det Jesus. Men han har noget af det samme funktion. Nemlig at tale Guds ord for mennesker ind i menneskers liv. Og tale i forhold til vores egen samvittighed. Ånden vidner sammen med vores ånd, at vi er Guds børn. Og ånden råber, Abba, Fader, ikke også? Helligånden har en funktion på samme måde, som Jesus havde en funktion, hvor Jesus står over for Guds trone inde i det allerhelligste, siger, at synden er sonet. På samme måde har Helligånden den samme funktion og samme røst i forhold til vores hjerter, i forhold til, når Satan står og anklager os. Hvordan kan de tillade sig? Hvordan kan du tillade dig at kalde dig kristen? Hvordan kan du være sikker på, at du er kristen? Du kan ikke engang overholde Guds lov. Og så står Helligånden og siger til Satan, op i fjeset på Satan, hold kæft, Satan. Du er fuldstændig besejret. Du har intet at skulle sagt her. Du har tabt. Det er ude med dig. Det er din funktion, ikke også? Og samtidig så er Helligånden også Guds talsmand, som fortæller os, hvad er det, Jesus lærte jer? Hvad er det, Jesus underviste jer omkring? Så der er sådan en dobbelthed i det. Det er sådan, at være ved Jesus, er der den her dobbelthed ved Helligånden. Hvad sker der så? Hvad sker der så, da Helligånden kommer? Det kan tydeligvis erfares. Det er en stor erfarbar virkelighed, som sker. Bare tænk på selve pinsedag. Der er nærmest jordskælv og orkan og ildtunger og forskellige mærkelige sprog, ikke også? Det er i den grad en manifestation, der sker. Det er noget, der kan erfares. Det er noget mærkbart. Senere så hører vi om i Samaria, det her blandingsfolk, hvor Philip først har taget op den her diakon og prædike Guds ord, og folk er begyndt at tro, men man kan ikke se noget mærkbart med det samme. Så kommer apostlerne op og beder for dem, og så kommer Helligånden over dem, og de begynder at profetere og tale i tunger. Man kan erfare noget, der sker noget, der er noget mærkbart. Der sker noget her. Man kan se det, man kan erfare det. I Cornelius' hus, en hedning, en gudfrygtig hedning, det vil sige en hedning, som på en eller anden måde har været interesseret i jødedommen, og måske ønsker at konvertere til jødedommen, men endnu ikke er konverteret. I hans hus, der kommer Peter på besøg, og han prædiker Guds ord, og når han taler, hvad sker der så? Ånden kommer over den, og de kan mærke, at der sker en manifestation. Noget erfarbart sker, og de begynder at profetere og tale tunger osv. Vi hører også lidt det samme bliver ved med at ske. For eksempel Paulus, da han siger til Galatermenigheden, de har nogle problemer med nogle falske forkyndere, som kommer og som prøver at få dem tilbage til de gamle veje, der hvor inden Helligånden kom, og hvor det handlede om egne gerninger. Så siger han sådan her til dem i kapitel 3, uforstandige galatere, hvem har forhekset jer? Jesus Kristus er dog blevet aftegnet for øjnene af jer som den korsfæstede. Dette ene vil jeg vide af jer. Fik I ånden ved at gøre lovgærninger, eller ved at høre i tro? Hvorfor taler han om den her begivenhed? Fordi det var noget erfarbart for dem. De fik Helligånden. Der skete et eller andet. Der skete. Der var et før, og der var et efter. Der er et før, og der er et efter pinse. Der er et før, og et efter Helligåndens komme. Hvad skete der før pinse? Før pinse, så kendte vi lovens bud. Du må ikke have andre guder end mig. Du må ikke misbruge Herren, din Guds navn. Husk hviledagen, hold den hellig. Alle de her ting, ikke også?
kendte lovens bud. Den var derude. Den stod på klare og tydelige stentavler eller i en tekst, som vi havde foran os. Loven var klar, og vi kendte den. Og nogle mennesker forsøgte os at overholde den her lov og prøve at søge kraften i os selv for at finde ud af, om vi kan overholde den her lov. Fordi hvis vi kan vise os værdige, så vil vi blive belønnet. Andre de tænkte, at det kan Gud simpelthen ikke være bekendt. Vi vil gøre alt for at modarbejde den lov, fordi vi vil følge vores egne lyster. Ikke også? Lige meget hvordan vi greb det an, så er loven noget, der var derude. Det var nogle stentavler, det var nogle bøger, det var noget uden for os. Efter pinse, der sker der noget. Ezekiel taler om hjertetransplantation. Han siger, at det, der vil ske, når ånden vil komme over folket, det er som om, at Gud river et stenhjerte ud af deres bryst, og så placerer han et levende hjerte af kød ind i den. Og på det hjerte skriver han sin lov. Hvad er forskellen på før og efter pinse? Før pinse, der er loven derude. Vi kan se den, vi kan læse den. Efter pinse, der rykker den herind og smelter sammen med os. Ånden bliver pustet ind i vores liv, bliver en del af os. Gud tager bolig i os. Kan en kirke fungere uden Helligånden? Kan menigheden fungere uden Helligånden? Eller hvordan skal vi se, om Helligånden rent faktisk er det sted? Hvordan kan vi vide, om det er mærkbart eller ej? Der er en helt vildt mærkelig begivenhed i Ezekiels bog, nogle af de første kapitler, hvor vi hører om, at Guds herlighed faktisk flytter ud af templet. Der står helt tydeligt, at Herrens herlighed løfter sig fra det helligste og bevæger sig ud af templet. Helligånden er ikke længere til stede i templet. Gud er ikke længere til stede i templet og flytter ud. Og hvad sker der så med templet? Det fortsætter, som det hedder til. Offringerne bliver ved med at blive bragt. Folk bliver ved med at mødes. Præsterne er stadig i tjeneste. Det dufter af det samme. Og der går, jeg tror det var 6-7-8 år. Først der, så bliver templet ødelagt. Men i lang tid, så fortsætter det bare. Uden Guds nærvær. Hvorfor? Fordi man kan sagtens have religiøsitet. Man kan sagtens have høj moral. Man kan sagtens have en masse evner, der er i spil. En masse ressourcer, talenter. Man kan endda sagtens have en ydre bibeltroskab. Et engagement uden Helligånden. Men det er vores engagement. Det er vores religiøsitet. Det er vores kød. Hvad så med Helligånden? Jamen der handler det egentlig ikke om religiøsitet som sådan. Der handler det om troskab. Ikke også? Vi overholder ikke loven, fordi det skal vi gøre, ellers vil han straffe os. Vi overholder loven, fordi vi elsker ham. Fordi vi elsker ham. Og der handler det ikke om moral. Altså moral forstås som det her. Det er sådan, det skal ud. Sådan skal man leve, hvis man er et ordentligt menneske. Men det handler om efterfølgelse. Jeg ønsker at ligne min mester. Jeg ønsker at leve efter ham. Og det handler ikke om evner og talenter i første omgang. Hvilke ressourcer kan jeg byde ind med? Det handler om tjenester. Det handler om nådegaver. Det handler om, at jeg får lov til at tjene ham og bruge det, som han har begyndt i mig. Og det handler egentlig heller ikke om bibeltroskab forstået som, jeg tror på, at alt, hvad der står i Bibelen, er Guds ord, punktum. Det er der ingen, der skal komme og rykke ved, eller så bliver jeg sur eller noget den stil. Men det handler om bibeltroske forstås, som jeg tror, det her er Guds tale ind i mit liv. Det her elsker jeg, det her ønsker jeg at leve efter. Det handler om kærlighed.
Der er et før og et efter pinse. Der er et mærkbart før og efter pinse. Der er en forskel på at have Helligånden og ikke have Helligånden. Men den forskel kan man ikke altid se med det blotte øje, fordi religiøsiteten kan også tage sig ud lidt på samme måde som Helligåndens gerning. Så hvad er forskellen? Og når ved vi, om vi er rigtigt åndsfyldte, åndsdøbte? Hvordan ved vi, om vi er på den sikre side? Hvordan ved vi, om vi egentlig har oplevet pinse i vores hjerte? Det handler rigtig meget om fokus. Det handler rigtig meget om, hvem er det, der den handlede. Altså, det handler lidt om helt gammeldags simpel dansk grammatik, om subjekt og objekt. Ikke også? Hvem er handlende, og hvem handler vi imod? I dit kristenliv, hvem er subjektet, og hvem er objektet? Hvor er det, det begynder? Hvem er det, det handler om? Hvem er det, der er den aktive? Hvis det er mig, eller dig, min religiøsitet, min tata sammen, min dygtighed, mit engagement, mine ressourcer, mine talenter, så har vi ramt ved siden af. Så kan vi være nok så religiøse, men ikke Helligånden, der får lov til at være talsmand. Hvis det til gengæld er ham, hvis det til gengæld handler om, hvad er det, han gør? Hvad er det, han har gjort? Hvad er det, han vil? Hvilken vej er det, han går? Så er der været pinse i os. Kan I se forskellen på de to ting? Der er en forskel. Ikke også? Så hvad er løsningen? Løsningen er det helt enkle. Se Jesus. Hvis vi her er afslørende for os, hvis vi kommer frem til, jamen egentlig så når jeg tænker tilbage på mit kristenliv, så det, der egentlig præger det, det er, hvor god jeg er til at være kristen. Så har du faktisk brug for omvendelse. Så har du faktisk brug for at bekende. Jeg siger ikke nødvendigt, hvis du er faldet fra troen. Det kan være kommet dertil. Men det kan også bare være, at du er kommet ind på et sidespor, og du har brug for at blive vagt og komme tilbage. Så handler det om at bekende dine synder. Og sige, ved du hvad? Jeg har fuldstændig mistet fokus, Jesus. Det begyndte at handle om mig. Mit hoved er blevet mere og mere fokuseret på min navle, når jeg burde løfte og set hen til dig. Det bekender jeg for dig. Og jeg beder om, at du må rette op på det her fokus. Det handler om at se på Jesus. Jeg har lyst til at tage to skriftsteder frem, som jeg også har henvist til et par gange i løbet af de sidste halve års tid i hvert fald. Det ene, det er fra Salme 37. Salme 37, vers første halvdel af vers 7, hvor der står sådan her. Vær stille over for Herren, vent på ham. Vær stille over for Herren, vent på ham. Hvordan kan jeg være sikker på, at jeg har midt på det tørre? Det handler ikke om dig. Vær stille over for Herren, vent på ham. Lad det være fokus. Stille over for Herren, vent på ham. Og det næste, det er formaningen fra Paulus. Egentlig burde jeg læse hele Efeserbrevet kapitel 5, vers 1-20. Jeg vil nøjes med et enkelt vers, og så vil jeg opfordre jer til at læse resten derhjemme. Efeserbrevet kapitel 5, vers 1-20. Nu læser vi bare vers 18. Drik ikke beruset i vin. Det fører til udskejelser. Men lad jer følge af ånden. Lad jer følge af ånden. Hvordan gør vi det? Helt konkret her siger Paulus, tal til hinanden med salmer og hymner og åndelige sange, og syng og spil af hjertet fra Herren. Ikke også? Ha' fokus derhen. Fokus på, hvad han gør. Fokus på, hvad han har gjort. Og det betyder, have ikke fokus på dine fejltrin. Have ikke fokus på dine succeser. Have ikke fokus på de her ting. Det betyder ikke, at vi skal ignorere de her ting. Det er bare ikke det, det handler om.
Det er ikke det, der er substansen. Det er et før-pinseliv. Efter-pinseliv fokuserer på Jesus, søger vores kraft hos ham. Kan man så se en mærkbar forandring hos os? Selvfølgelig kan man det. Men det er jo ikke det, vi er sat på at se efter. Det vi er kaldt til at se efter, det er ham, som ånden peger på. Jesus. Amen. Lad os bede sammen. Kære far i himlen, tak fordi, at du sender talsmanden fra dig og din verden ind i vores verden. Tak fordi, du sendte din søn til at være din tolk, så han kan oversætte for os, hvad du vil, og din retning og din vej. Tak, Jesus, fordi du blev vores talsmand over for din far. Du bar vores synd, og du står der i det allerhelligste med dit blod og viser, at synden er sonet. Tak fordi I sendte den anden talsmand, Helligånden, som er kommet ind i vores verden, som igen minder os om, hvad du har sagt, om dit ord, om den vej, vi skal gå. Og som også minder os om, at vi er frie, hvis vi tror på dig. Vi er dine børn. Hjælp os at holde fast i det, og hjælp os ikke at vende tilbage til religiøsitetens vej. Hjælp os ikke at vende tilbage til lovens retning. Hjælp os at holde fast i dig, og alt det, du har gjort for os. Og hjælp os at følge dig, og leve et liv i overholdelse af dine bud. Det beder vi om i dit navn. Lad os rejse os og med apostlen tilønske hinanden. Vor Herre Jesu Kristi nåde, og Guds kærlighed, Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen.